Hej, jeg vil lave en sammenligning af to kommunikationssituationer, og jeg har valgt at tage udgangspunkt i min arbejdsplads, som er tjener på Himmerlands Golfresort. Og jeg har taget udgangspunkt i de to situationer, der hedder en almindelig arbejdsdag og julefrokosten, hvilket jeg synes var meget aktuelt. Øhm, på arbejdspladsen, en normal arbejdsdag, der har vi meget monokrome forhold i forhold til orden, aftaler og tidspunkter. Kommunikationen er høflig, formel og altid i arbejdsregi. Derfor så er der også slow message. De personlige relationer de bliver skabt langsomt i det daglige på grund af den formelle tilgang til hinanden. Proximatikken er meget professionel, så særligt når vi samtaler med gæsterne, så har vi en større distance, end hvad der egentlig er normalt for den danske proxematik. Så til julefrokosten, der var det en helt anden scenarie. Der var i hvert fald polykom forhold til orden og aftaler og tidspunkter. For eksempel rygerne, de var fuldstændig ligeglade med at komme ind til de aftalte ting, til de aftalte tidspunkter. Og det var sådan den generelle mentalitet. Aftalerne om, hvem der gjorde hvad og hvornår, de blev meget flydende. Og den generelle holdning blev sådan lidt, det går nok, det er der nok andre, der gør, eller det gør vi i morgen. Kommunikationen, den gik til at blive meget uprofessionel og altså meget højlydt og endda med flirten. Det var i hvert fald fast message. Relationerne blev meget hurtigt, meget personlige. Den professionelle barriere var helt nede. Og samtidig så var de her relationer også meget overfladiske og i nogle tilfælde også kortvarige. Og altså i forhold til proximatikken, så til julefrokosten, der forsvandt distancen. Folk blev meget tættere i samtalerne, en arm om skulderen, knus eller sidde op af hinanden. Så det var i hvert fald en ændring. Samtidig så lagde jeg også mærke til, at der var faktisk også et kulturschok i det. Fordi der var jo nogen, der var ædru, og de folk, der var ædru, de holdt jo den professionelle distance. De var jo stadigvæk i denne her monokrome måde at være og agere over for hinanden på. Hvor det så blev kulturschok for dem lige pludselig med de folk, der drak, at de ændrede fuldstændig tilgang til hinanden. Så ja, det var en spændende oplevelse.